fuldstændig fylder. Flemming æder den til vanlig. Og noget udbrud her. Det er fint. Fint. Fint snakker, han har overskud. Som til vanlig. Ja. Det kan man ikke sige en bilfotografen. Nej. Bare så Johnny til at køre film opad. Ja. Fra 19%. Ja. Jeg finder de her. Det er de der højt. Rygeren. Ja, nu er du færdig med at tisse. Den er nem, den her 19%. Ja, så er det vildt. Hoppa, kom nu! Hep. Kom nu! Skal Finn tage den? 150 meter mere. Ryk, Finn! Gå nå dem! Godt rykket. Så hård kamp. Ja, også. 2. Godt kæmpet. Godt. Kom så, gammel nok. Godt, Finn. Se godt ud. 19%, det rykker. Super kørt. Godt. Den holdt sgu alligevel net, det er Finn. Nu har jeg sgu alligevel husket rigtigt. Team Catalunya. Vi er lige oppe på 20. Ja. Det ser seriøst ud, det der. Er det dine alle sammen? Ja. Ja. Jeg tror, Jan siger, at du spiser igen nu. Det er dagens højdepunkt, det her. Hvor gammel tror jeg, hun er? Hvem er det? Hun er 20. Hun er nemlig ikke ret gammel, jeg tror jo, var. Kører han nok os alle sammen. Det er flyvende bare. Skal der prøve at finde en røv her? Jeg har lige taget Johnny. Johnny står og rykker ind.
race hver gang man kører. Vi har tilbage. Hvor mange højdemeter har vi taget? Det ved jeg ikke, det sidder ikke i. Nå. Den har der nogle pæne ben. Hvorhenne? Vi kan ikke se dem. Skål! Skål. Hvad fejrer vi, Finn? Det er noget sjov gammel dansk. Nå, det er stadigvæk det der... Venten, det her. Det er sgu det Ibs, der står her. Ja. Ingen hjælp. Nej. Det er svært. Ja, nej. Det er så nemt, så kan jeg det går I lægge ud hårdt ud, så... Er du ved at filme Otto Leisen over? Otto Leisen. Hopla. Ja, det holder stille, så... Det er faktisk rigtigt. Så er det jo godt. Det er fandme godt. Lige nu. Ja. Nej, for det var dog. 6 Så er noget bind. Ja, der er i fodbold. Ja. Det lette spørgsmål, det var, hvor mange gange må et hold normalt røre bolden, inden den skal sættes over. Det var 3 gange skal den over.